Hej, i dag vil vi præsentere Svend for jer. I det følgende oplæg vil vi komme ind på sprog, velvære, kroppen som kommunikationsredskab, relationsdannelse, Antonovsky og jura. Svend er en mand på 70 år, der er svært dement. Svend bor hjemme sammen med sin kone Pia, som han har 2 voksne børn med. Svend har arbejdet i Kulturministeriet gennem mange år, men måtte stoppe, da han var 62 på grund af stress. Svend havde selv ønsket at arbejde, til han var 70, og at sige farvel til jobbet var meget trist for ham. Svend har stort set mistet hele sit sprog og siger kun få ord. Han sidder i sin lænestol dagen igennem og kigger ud i haven. Svend tager ikke selv initiativ til at spise, drikke, toiletbesøg eller bad. Svend får et smil frem, når han og Pia synger og lytter til den musik, de begge holder af. Svends kone Pia føler sig meget isoleret, trist og ensom. Hun har svært ved at relatere til Svend, og hans demens har kostet hende kontakten med veninderne. Pia vil samtidig ikke trække yderligere på børnene, selvom de er en stor hjælp. Pia synes, det er svært at finde rundt i det tilbud, som hun får fra kommunen. Sproget er et af vores vigtigste redskaber i kontakten med andre mennesker. Da Svends sprog er begrænset til få ord, er han ikke i stand til at udtrykke hverken tanker og følelser, eller præferencer og ønsker omkring velvære. Svend har samtidig svært ved at forstå, hvad det er, han hører. Det manglende sprog og den kognitive svækkelse gør, at Svend også har svært ved at tage initiativ til kontakt, eller signalere lyst eller ulyst. Næsten al kommunikation kommer til at afhænge af omgivelsernes fortolkning. Derfor kommer han i et afhængighedsforhold, hvor Svends vilkår for livskvalitet og selvbestemmelse bliver betinget af Pia, og også som professionel, i og med at Svend grundet sin demens også er inhabil. I realiteten har Svend en meget lav grad af indflydelse på sit eget liv. Velvære er det overordnede mål med al sygepleje. Begrebet dækker over mange individuelle behov, og det er forskelligt, hvad der giver den enkelte følelsen af velvære. Velvære er subjektivt, og Svend skal inddrages, før velvære for ham kan opnås. Alle sanserne skal også tages i brug, når vi snakker om velvære. Velvære er et vidt begreb, som vanskeligt lader sig indpasse i en teknisk og videnskabelig diskurs. Begrebet er heller ikke entydigt. Det er et dynamisk begreb. Velvære kan fx opnås i mødet med sundhedssystemet, hvor det at få en diagnose kan skabe ro og tryghed for ens videre forløb. Dermed får nogen også en slags velvære. Det at mærke hjælpen ved at kunne starte behandling og lindring ved at kunne leve videre, som man plejer, vil også være en form for velvære for nogen. Kropssprog udgør en væsentlig del af vores kommunikation med hinanden. I vores kommunikation med Svend er kropssproget og mimik den eneste kommunikation, vi har. Det er de primære følelser, han kan give udtryk for via sit kropssprog. Samtidig skal vi sundhedsprofessionelle også være bevidste om, hvordan vi bruger vores krop til at signalere til Svend. Vi er i den moderne verden tilbøjelige til at læne os op af videnskaben frem for at bruge sanserne, den sansende krop. Det er hos den demente og pårørende og sundhedsprofessionelle vigtigt at bruge alle sanserne. Det giver mulighed for at åbne op for kommunikationen via kropssprog og brug af sanser. De oplevelser, vi har igennem livet, lærer os i vores krop. At vi reagerer instinktivt på det vante. For eksempel, når man automatisk rækker hånden ud, når nogen rækker ud for at hilse på en. Det vækker genkendelse. Kroppen husker i følelser. Både det, vi forbinder med noget rart, og det, man ikke bryder sig om. Vi kan se det i casen med Svend. Han genkender det at lytte til musik, synge og danse som noget, der er rigtig rart. Affektiv afstemning sker som en del af det intersubjektive møde. Intersubjektivitet er mødet i og mellem mennesker, og er den evne, man har til at dele oplevelser og ændre tilstanden. Når man oplever at være i et intersubjektivt fællesskab, vil man typisk opleve, at man har en god kontakt, og at der bygges en bro mellem Svend og os som personale. En af vejene til intersubjektivitet sker ved affektiv afstemning. Her er det vores affektive afstemning af Svends følelser, der kan skabe en åben og tillidsfuld relation.
Affektiv afstemning skal ske spontant og vedrøre følelser og sansninger, hvilket der netop er brug for i mødet med Svend. Affektiv afstemning bunder i accept, tolerance og forståelse for Svends følelsesmæssige tilstand. Ved at vise vores forståelse, tolerance og accept, vil det få Svend til at føle sig tryg og værdsat. Afstemningen gennem tryghed og lindring mindsker ubehag og angst hos Svend. I affektiv afstemning arbejdes der med 3 grundlæggende faser. I første fase aflæser vi som professionelle Svends følelsestilstand og mærker de tilsvarende følelser i os selv. For eksempel hvis Svend afviser vores berøring, når vi forsøger at holde ham i hånden, genkender vi følelsen, ikke Svends personlige grund til reaktion, men selve følelsen af afvisning. I anden fase viser vi en adfærd, der er tilsvarende, men uden at imitere. Vi skal udvise en forståelse for Svends følelsesmæssige reaktioner, for eksempel ved at anerkende Svends glæde i forhold til musikalsk stimulering, ved enten at lytte til eller synge sange med Svend. I tredje fase sigter vi efter at opbygge en sanselig relation mellem Svend og os som professionelle, og det er her, vi skaber det følelsesmæssige fællesskab. Det kan vi blandt andet opnå med en tur i Svends have, hvor vi deler sanseoplevelser, ved at mærke følelsen af solen på vores ansigt, smagen af krydderurter og duften af græs og blomster. Antonovskis teori om sammenhæng gennem begribelighed, håndterbarhed og meningsfuldhed gør Svend til et sundt menneske på trods af de svære omstændigheder, der ligger i hans demens. Forstået på den måde, at vi kan møde Svend med genkendelighed, forudsigelighed og bekræftelse igennem hans hverdagsliv. Vi kan give ham gentagne stunder med sange, der rummer særlige betydninger for ham, livsform, vaner, rytme og tradition. Det Svend plejer. Det vil give ham sammenhæng og give ham mulighed for at føle velvære. Det er vigtigt, at Svend føler sammenhæng, og at vi bruger hans ressourcer, tager udgangspunkt i hans livshistorie. Vi skal anerkende Svends oplevelse af en situation ved at aflæse hans krop, hans følelser og hans mimik i den specifikke situation. Svend sidder meget i sin lænestol, og vi kan aktivere ham ved at tage ham i hånden og gå en lille tur med ham ude i haven. Det vil være begribeligt for Svend. Man kan begynde med at plukke en blomst og dufte til den. På den måde kan man også aktivere hans sanser. Vi kan aflæse på Svend, om han lyser helt op og smiler. Han vil opleve håndterbarhed. Svend har fået en positiv, en lykkelig oplevelse samt mobilitet og velvære, og dermed meningsfuldhed. At Svend er inhabil er som udgangspunkt en læges vurdering, da der ikke i sig selv findes juridiske anvisninger på habilitetsvurdering. Det skal bygge på et fagligt kompetent skøn. Derudover findes der grader af inhabilitet, herunder midlertidig inhabilitet og varigt inhabil. Sundhedsloven af 2010, kapitel 5, paragraf 15, retter sig mod patienters rettigheder. I Svends tilfælde må vi antage, at han har overdraget sine rettigheder til Pia, da hun ellers ikke vil have nogen retlig beslutningskompetence. Og Svend han er dermed erklæret varigt inhabil. Det er os som sundhedspersonale, der på baggrund af vores kendskab til Svend og hans livssituation, der i første omgang må vurdere, hvem der i det konkrete tilfælde må anses som Svends nærmeste pårørende. Ved behandlingsspørgsmål indtræder de nærmeste pårørende i Svends rettigheder. De vil altså få samme rettigheder. Altså retten til at tage beslutninger på Svends vegne. Dog er de pårørendes rettigheder begrænset til den aktuelle behandlingssituation. Det er også som sundhedsprofessionelle, der tager behandlingsbeslutninger på vegne af patienter, der er varigt inhabile, hvis de ingen pårørende har. Demensen har vidtrækkende konsekvenser for Svend. Han mister sin identitet og sin autonomi i takt med, at de kognitive funktioner samt hans sprog forsvinder. Ydermere mister Svend sin selvbestemmelsesret, da han bliver erklæret inhabil. Det Svend ikke mister er retten til at blive set som et menneske og retten til at blive behandlet som sådan. Det er vores privilegium som sygeplejersker at værne om Svend. Tak fordi I lyttede med.